Pia. Det er igen blevet tid til en lille video fra mig. I dag får jeg min bloggerveninde fra AV var på besøg, og hun vil hjælpe mig med at finde nogle af jeres stylister, som gør det rigtig godt. Så vi vil udvælge nogle stylister og snakke lidt om, hvordan man tager ekstra gode billeder, hvordan man får mere fokus på sig selv og bliver mere populær at se på. Så lige om lidt kommer hun, så med her. Hej piger, mit navn er Freja, og jeg har i dag fået til opgave at vælge 3 af jeres stylister ud fra jeres profilbillede og kommentere lidt på jeres materiale. Nu har jeg siddet og scrollet lidt frem og tilbage, og den første jeg har valgt ud er Josefine Carstensen. Og jeg valgte hende, fordi at hendes ansigt ligesom fangede mit blik. Hun er super smuk, eller du er super smuk. Og så synes jeg, det er et rigtig fint billede, du har taget. Det er sådan lidt afslappet, men sådan æstetisk rigtig flot. Når man ligesom ser alle de billeder, Josefine har lagt ud, er der ligesom en rigtig fin rød tråd, som i det her tilfælde er en lyserød tråd. Og så kan jeg rigtig godt lide sådan farvekombinationen af det her helt lyserøde fine, og så de her sort-hvid billeder med en del kontrast faktisk. Det er sådan et meget fint og finurligt lille univers. Og så er mange af de billeder, hun selv har taget, i rigtig, rigtig god kvalitet, hvilket jeg synes er positivt godt. Og så er der faktisk sådan lidt, nogle af billederne er sådan lidt editorielle og kunne godt være noget fra et magasin faktisk. Og så hvis jeg skal tale lidt om collagene, så synes jeg de er rigtig fine. Og der er sådan en god blanding af packshots, der er fritlagte, hvidlagte. Og billeder hun selv har taget, og billeder hun har fundet på nettet. Så der er sådan en god kombination. Der er hverken for meget eller for lidt. Og så synes jeg egentlig også bare, det er skønt, at hun selv har været ude at tage nogle billeder, og hun ikke bare har fundet billederne på nettet, men hun ligesom selv har været ude at være kreativ og lege med det. Og hvis jeg skal komme med lidt konstruktiv kritik, så skulle det nok være, at jeg synes måske godt, man kunne få lidt flere outfit-billeder ind, fordi jeg kan se de 2 øverste, der ser super godt ud, og der vil nok køre videre i den dur, og så blande det med collager. Det synes jeg, du klarer rigtig, eller hun klarer rigtig, rigtig fint. Den næste, jeg har fundet frem, hun hedder Katrine Cox, tror jeg. Og grunden til, at hun ligesom fangede mit blik, var hendes gode kulør, hendes skarpe profilbilleder, så ser hun det var super godt ud. Og når man går ind på hendes feed, så er der også en rød tråd, og det er sådan lidt faktisk bare hendes meget lækre sommerbrune lemmer, der er holdt op imod noget hvidt, og det ser egentlig super fint ud, når man går ind på hendes profil. Og så kan man jo altid diskutere, om det er ens egen smag, men jeg synes virkelig, at hun holder sig til sin smag i hvert fald. Og så er hun mega god til ligesom at få sine billeder af hænder med smykker på til at se rigtig fine ud, og det er altså noget, der er rigtig svært, synes jeg i hvert fald selv. Ens hånd kan virkelig hurtigt se sådan død og kedelig og bleg og grim ud. Altså sådan, jeg har ikke verdens skønneste hænder selv, så det kan virkelig være en udfordring, og det synes jeg, hun klarer mega godt. Hun har også bare nogle virkelig pæne hænder, og så hendes negle spot on, de er bare virkelig pæne, flotte, forholdsvis lange, sådan rene, så det ser super fint ud, så alle hendes håndbilleder er bare sådan virkelig pæne, og det gør, at bare smykket ser endnu lækre ud. Og så hvis jeg skulle komme med lidt konstruktiv kritik, så kunne hun måske godt arbejde med hele kroppen.
Fordi hun har jo også et super skønt ansigt, men det ser man ikke rigtig inde på hendes profil. Og der kunne hun jo godt tage nogle billeder, hvor man både ser hendes hænder og hendes hovedhår, whatever, og øreringen. Så hun ligesom får det hele med, ikke? Men super fint. Den sidste, jeg har valgt frem til jer, er Olivia Wood. Sødt navn. Og hende har jeg valgt, fordi at der er ret meget liv i hendes profilbillede, hvilket gør, at det ligesom sådan er ret fremtrædende i forhold til mange af de andre. Og når man går ind på hendes profil, synes jeg, at det fortsætter vildt godt. Det er virkelig fedt det her med, at hun ligesom har taget billeder i nogle hverdagssituationer. Det gør, at det virker meget mindre opstillet, og at man faktisk ser smykkerne i den virkelige verden. Det er det jo så overhovedet ikke, men man ligesom ser dem i action, kan man måske sige. Og man ser dem med vildt mange forskellige former for tøj og outfits, og ja, og der er også nogle selfies indimellem, så jeg synes, det er en rigtig, rigtig god kombination. Og så er det også bare fedt, at hun ligesom har en masse andre accessories med, for det gør virkelig, at smykkerne lever op. Og man har lettere som seer eller modtager ved ligesom at forestille sig smykkerne på sig selv, når man ligesom ser dem på den her måde, frem for at det bare er et billede af en hånd. Og det kan I se, eller hun er et rigtig godt eksempel på, at man faktisk sagtens kan se smykkerne, selvom det ikke er helt tæt på. At du kan sagtens have et billede herfra, og så kan man altså stadigvæk se armbånd og øreringe og ringen. Så det synes jeg, at hun gør rigtig, rigtig fint. Jeg synes, det er ret svært at være kritisk her, men hvis jeg skal komme på noget, så mangler jeg måske lidt collager. For ligesom at få en helhed i det her ellers ret fine univers. Så der vil det være fedt med ligesom en lille smule mere grafisk arbejde, da det ligesom gør det lidt mere professionelt at se på. Det var så de 3 skønne stylister, jeg har valgt denne gang. Og grunden til, at jeg valgte de her 3, var fordi, at deres profilbilleder skilte sig ud og var i øjenfaldende. Jeg synes, at der var rigtig mange selfies imellem, og der er intet galt med selfies. Men det bliver bare en smule kedeligt og ensformet, for det er meget bare sådan nogle her billeder af nogle kønne ansigter. Hvor at hvis du får lidt farve og lidt kant ind, det gør bare, at der bliver lagt mærke til dig. Så et godt råd med på vejen er at prøve at lege med nogle farver og nogle baggrunden og lidt med lyset og hvad det hedder. Prøv at få taget noget andet end selfies, hvis I kan. Det er selvfølgelig også lidt svært, hvis man sidder derhjemme alene, ikke? Men altså, så må I få jeres mor eller kæreste eller ven eller et eller andet til at hjælpe jer.